Hej, Stenbuk. Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, fordi nogle måneder vil de resonere mere til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg starte med at sige, at mønternes knægt, som er det første kort, du har fået. Jeg holder det lige op kortvarigt her. Mønternes knægt, han kommer altså og fortæller dig noget omkring din økonomi, du skal være opmærksom på, hvordan du bruger dine penge her i marts måned. Mange vil simpelthen lægge penge til side. Penge til regninger, eller penge til sommerferie, oplevelser. Og det kan være en ny sofa, du vil spare sammen til, men det korte eller lange, så er der i hvert fald i den grad fokus på økonomi her i marts måned. Der er også noget med at gå i tænkerum, og det her med at mærke efter, hvordan er det egentlig lige, jeg har det? Hvad føler jeg inde i min mave? Og tager jeg de rigtige beslutninger? Jeg fornemmer, at du også er lidt vakkelvågne i forhold til en særlig problemstilling i dit liv. Det kan være i forhold til noget arbejde, det kan være i forhold til din... dit partnerskab i forhold til en beslutning omkring dit studie. Men der er i hvert fald nogle ting, du skal gøre op med dig selv, om du er helt ærlig og har dig selv med i hele den her proces. Fordi det fornemmer jeg ikke, at alle er lige grounded omkring deres energier her i marts måned. Marts måned bliver også måneden, hvor du i den grad sætter fokus på, hvad er det egentlig, du vil opnå? Hvordan bruger du dine energier? Du bliver meget mere kontant og konkret over for de mennesker, der er i dit netværk. Og jeg ser virkelig en selvtillid uden lige. Altså det her med at stå ved det, som du mærker indad til. Så er der noget, du har besluttet dig for, at du ikke vil gøre, jamen så skal du nok argumentere fra nu her til juleaften for, at sådan bliver det bare. Altså, og du står simpelthen ikke til at rokke med. Og det er hele den her proces, som du virkelig er i gang med at finde frem inde i dig selv. Og derfor har jeg også lyst til at sige, at det er rigtig vigtigt, at du lige husker at trække stikket og mærke efter, hvad er det egentlig, din krop fortæller dig her i marts måned. Fordi de foregående måneder, der har der virkelig været run på. Så husker du at passe godt på dig selv, og husker du at ytre, hvad er det egentlig, du gerne vil opnå. Så har vi... Så har vi hele den her følelse af at stole på sit eget indre og lytte til sin intuition og mærke efter. Så virkelig det her med energierne omkring dig i den her måned er så vigtigt. Husk at passe på dig selv. Om det er at gå en lang tur for at få noget frisk luft, eller om det er at dyrke yoga, eller at gå ned af... I fitnesscenteret og trampe på løbebåndet. Det er fuldstændig irrelevant, men det, der fungerer for dig, for at du kan mærke den her ro, og for at du kan mærke din krop, for at lytte til, hvad er det egentlig, din mavefornemmelse fortæller dig, hvad er det, din intuition fortæller dig. Fordi hele essensen her i februar måned, eller marts måned, handler simpelthen om at få sagt tingene højt. Altså få sagt fra over for chefen i forhold til ekstra arbejdsopgaver, eller til for den sags skyld. Få
få kottet de forbindelser, som ikke fungerer for dig længere. Og få sagt det højt, som du bærer på dine skuldre. Så har du også fået stavenes S. Og stavenes S kommer jo altid med en ny begyndelse. Det handler om at se tingene fra et andet perspektiv. Ligesom at løsne din sjæl, har jeg lyst til at sige. Klippe de her famøse bånd. Så måske du sidder som ung, derude og skal flytte hjemmefra for første gang. Måske du lige er blevet skilt eller separeret og skal flytte her i marts måned. Men det kan også være byrder fra fortiden, som du ligesom får skilt dig af med. Det er ikke det rigtige ord, men ligesom får sat en afslutning på, så det ikke fylder på samme måde længere. Der er en masse forløsende energier her i marts måned. Og så har jeg trukket nogle ekstra kort, og jeg har trukket Farnico Constraints, som handler om at der er altså noget omkring den her økonomi. Altså enten har du følt dig bundet i forhold til hvad du egentlig gerne vil opnå. Der har ikke været de økonomiske muligheder, som du har haft brug for at kunne komme derhen, hvor du gerne vil hen. Men der tager du altså virkelig tyrene ved hornene her i marts måned og gør noget ved det, du ønsker. Så har du altid drømt om en tur til Thailand, så bliver det altså marts måned, hvor du får sat dig nogle mål og gør, hvad du kan for at hente de her penge hjem, så du kan komme afsted. Der er altså også flere af jer, der går i mode i forhold til at læse noget mere. Der bliver undersøgt, researchet. Og jeg har nærmest lyst til at sige, at noget slægtsforskning også kommer ind her i marts måned. Noget nyt familie vil også dukke op. Og når jeg siger nyt familie, så er det sådan noget med, at du måske finder ud af, at du har en bror eller en søster, som du ikke anede noget om. Eller det her med, at du måske arver nogle penge fra en familiemedlem, som du aldrig har hørt om. Men der er i hvert fald der er virkelig noget omkring familie, der er i den grad er i fokus her i marts måned. Så har du fået kortet strategy. Og strategy handler altså om at lægge en strategi, lægge en plan, finde ud af, hvad hedder det, hvis du er i gang med at starte din egen virksomhed. Hvad skal der til? Altså, skal der noget markedsføring til? Og hvad koster det? Simpelthen få lagt den her handleplan, for at du har en sikker strategi, inden du starter til værks. Og det er lige så meget i forhold til din egen sikkerhed. Og som sagt, så er økonomi altså virkelig central for dig her i marts måned. Så det er rigtig vigtigt, at du planlægger, hvordan din penge bliver brugt her i marts måned. Jeg har nærmest også lyst til at sige til dig, hold lidt igen. Ikke brug for meget, fordi det kommer altså det kommer til at falde et godt sted sidst på måneden, som jeg ser det. Så ser jeg altså virkelig, der er flere kortene. For eksempel her, der har vi en halskæde med en lås i. Og heroppe, der har vi nøglen. Så der er altså nogle ting, der går op for dig. Der er nogle ting, som du har følt dig låst omkring, hvor du ikke har vidst, hvordan du skal komme videre, for eksempel, i dit liv, som lige pludselig
løser sig for dig, og du ser tingene klart igen og ved, hvilken retning du skal gå. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i den her måned, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i marts måned, og du har fået en jade. Velvære, bedring af helbred og velvære er til stede. En jade. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Tusind tak, fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Det betyder alverden for mig. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en privat læsning. Og ellers så ses vi igen til april til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!